Sand, folkens. Åh, Benny. Hej Sand, folkens, og velkommen til en ny video. Som I kan se, har jeg været på fængelejr, og det er derfor, jeg ikke har haft... Og det er derfor, jeg har været væk i noget tid. I skal bare lige se, om jeg har min telefon. Eller telefonen parat til en ny Ask Me. Så lad os se. Det er fordi, jeg sov på fængelejr, og så var der nogen, der havde skrevet nogle Ask Me, så den jeg var på værelse med. Så den vil jeg gerne lige vise jer. Og jeg ved, hvad for nogle videoer, de har skrevet på. Så det er fedt. Ja, det er der. Der var en, der havde skrevet på, den er TNT. Okay, jeg tager lige lyden væk. Hvor står det? Jeg skal lige finde det, Alfons. Der er en, der har skrevet, hvad er dit Y-tøjmærke, PS største fan? Altså Y, det står for yndlingstrøjer. Ja, det gør det. Og noget af det, jeg rigtig godt kan lide, er Hummel og Adidas. Så, og det var Jones XD. Og så har han igen skrevet, spiller Fortnite. Rigtig har jeg spillet. Jeg har spillet lidt Fortnite. Altså, jeg har det på min PS4, men jeg er ikke sådan afhængig af det. Kom nu, kom nu, jeg har ham næsten, ej, så døde jeg, ej. Så ja, men så er der også en anden, der har skrevet inde på min tyske yndlingssang. Okay, lad os se, han har så skrevet, det er en, der hedder Niklas Charles. Hvad er din yndlingstrik? Det er Faxe Kondi, og så PS Kæmfan. Jeg kan rigtig godt lide Faxe Kondi. Ups, min maske er lige at vælte. Ups. Nå, men hvis I vil vide, hvad det var, der lige er faldet sammen, så jeg lægger lige min maske herovre. Du. Ja, herovre. Her kan den bare ligge. Så er det fordi, så spiser vi også en masse slik på fængelejren, og det var rigtig sjovt. Så jeg har stadig den med hjem. Det var mega hyggeligt. Og så har jeg også spist en masse to Pringles, tror jeg. Jeg kan lige vise den ene. Så har vi også spist en masse, så har jeg også spist Pringles. Den ene af rørene er her. Men det var så den Ask Me for i dag. Jeg håber, I rigtig meget har kunnet nytte den. Så ja, vi ses. Hej. Håber, I abonnerer og subscriber til min kanal og alt det der. Ja, vi ses. Hej.